Og hernede, der skærer du hjørnet. Der er ikke nogen andre på banen, så du skærer bare hjørnet. Og så kører du over mod det blå derovre. Okay. Og så giver du bare en lille bit smule, det kan du godt give. Så går du bare op i fjerde, det kan du godt nu. Og så kører du her, så skærer du hjørnet her. Og du kan næsten se det lyse spor her. Derovre imod. Og så trækker du herover, og du kan godt give lidt mere gas. Okay, ja. Og så skærer du hjørnet her. Du kan sagtens give lidt mere gas. Du skal ikke trykke på eller gearet. Bare give gas, hvis du vil. Og så bremser du her. Og så skærer du hjørnet igen her over mod det blå. Ja. Og så kører du flat rundt, og så ind. Og så skal du helt derud. Så du laver et stort U-sving rundt. Du kan se et lysspor, ikke? Du skærer hjørnet. Og helt ud til ydersiden af banen derude. Derovre. Perfekt. Og så skærer du hjørnet rundt her, ja. Og styrer selv gassen. Og så igen her. Ja, det samme her, der kan du se sporet. Ud og så ud til ydersiden af banen. Yes. Og så kører du bare her langs, og så skærer du ind her. Vi skal den vej op ad den lille vej der. Og der kører du til højre fra vandbytten, holder du så. Så kan du godt langsomt begynde at give gas. Mere og mere gas. Du kan sagtens give mere og mere. Og så hold helt ud til højre, når vi kommer herud. Nu giver du bare fuld gas. Og så ud til højre. Og bare bliv ved, bare bliv ved. Og så bremser du. Så bremser du mere. Og så tager du ruten rundt igen. Ud i siderne. Du kan mærke, når den begynder at blive for levende. Træk derud af, så dit sving her det bliver mere blødt. Sådan her. Perfekt. Og så bremser du ned her. Og så skærer du samme måde igen her. Og ud. Og tager hesteskoen rundt der igen. Sådan. Perfekt. Det er perfekt. Nu gør vi klar til den sidste tur ned ad langsiden. Yes. Og der holder du dig igen til højre for vandpytten, og stille og roligt begynder at give mere og mere gas. Når vi så begynder at rette lidt op, og du holder bare til højre, du kan godt give fuld gas nu. Og bare giv gas, giv gas. Masser af gas. Bare hold. Og så bremser du. Brems mere. Perfekt. Perfekt. Nu har du sidste tur rundt på banen. Så. Mere over, ja, sådan. Så skærer jeg hjørnet. Perfekt. Kører. Hvad fanden, en italiener skulle også kunne køre sådan en italiensk bil. Godt, ikke? Det fandme gerne kunne, det kan jeg love dig for. Det er godt kørt, Vera. Ja, Vera, hun giver den gas i dag. Det er ikke sidste gang. Og så holder du ud til højre. Det er desværre slut. Ja, det er fandme ærgerligt. Ja, du skal ud der ved pitskiltet, lige til venstre for pitskiltet imellem der. Den vej over. Ja, lige præcis. Og så skal du ud derovre ved de røde pile. Yes. Og du går bare ned i tredje. Lyd fik vi også lige med. Det er meget godt. Det er dejligt. Ja. Det gik rigtig godt. Det var godt. Jeg er ikke meget for at sige det for åben skærm. Nej, men det gik okay. godt. Du hørte efter, og du kan gas på de det var det vigtigste. Det var en fed tur. Ja, det var godt. Jamen, det var det. Det var fint. Kæft, den kan flytte sig sådan. Ja, det kan den. Og du kan godt mærke, at fjerde gear, så får du mere ud af det, fordi så kan du holde en god kontinuerlig fart, ikke? 100%. Hvor skal vi hen af? Vi skal bare køre over, så skal du bare holde livet frem i den blå, lysblå der. Og så når du holder stille, så trykker du på begge paddlerne på samme tid. Hvordan med her? Ja, når du holder helt stille. Sådan. Fucking go on. Det var godt. Skal du filme videre, eller? Nej, du stopper mig.